Hej og velkommen til denne video. I dag vil vi lave en sjov leg, som vi selv har opfundet. Og vi er bare gået i gang. Det er sådan, hvor man skal have bind for øjnene. Jeg skal komme og binde det. Nej, det er for fanden. Jo, men jeg skal bare have den. Og nu går vi, fører vi den lige uden for døren. Så lukker vi den. Det er helt mørkt. Hey, gå over til sofaen, den er lige til venstre for dig. Hey, Agnes, jeg skal ikke have den. Må jeg godt holde den næste gang? Jo, næste. Det er bare dejligt. Ved du hvad, Vilas? Nej, jeg kan ikke fortælle dig det. Bare kom. Han fandt allerede mig. Det var godt nok tydeligt. Ja, bare, men nu er det mig, der skal have båndet på. Ja, og så skifter vi. Skal I holde? Hvor mange skal I lige begynde på? Ja, det sidste. Og nu bliver han tændt ud for døren. Milla, du går bare til sofaen. Jeg gider ikke lyst og veje. Og nu skal han prøve at finde mig. Vivi, kom bare ind! Au! Vi er så au! Au, for savn! Au! Det var et nyt ord for en numse. Kan I ikke se noget? Ui, den er sjov, den her. Au! Okay, og nu fandt han så mig. Må mig ikke prøve? Irriterende for mig, men lige meget. Hej, hej, og det gør det min tog.